Hej tvilling, og rigtig velkommen til. Dejligt at se dig igen. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her video, den er til alle, der er tvilling i sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant video, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så har jeg valgt at vende tingene helt på hovedet i dag. Jeg har taget hul på et helt nyt sæt tarotkort, jeg har haft i noget tid, som jeg ikke har brugt før. Og det er The Green Witch tarotkort. Jeg har haft den i noget tid, men som sagt, så er det første gang, jeg bruger dem, så er det er lidt lang tid om tolkningen, så er det altså forklaringen. Så får du altså også budskaber fra Lenormand, Gyldne Drømme, og så får du det gode råd fra Livets Visdom og en krystal fra Doreen Virtue, krystal engle. Normalvis der læser jeg heller ikke kort, når de vender på hovedet, men nu vender jeg jo det hele på hovedet i dag, så i dag gør vi tingene helt anderledes. Og så synes jeg bare, vi skal komme i gang, fordi at der er rigtig mange kort at holde styr på. Det første, jeg vil sige til dig, det er, at du har The Crown. Og det er også det kort, vi kalder styrken, og det har du altså fået på hovedet. Så du føler dig altså ikke så stærk i november måned. Du stoler ikke rigtigt på dig selv, og du er sådan lidt, du er lidt på shaky ground, men det er også fordi tiderne har ændret sig for dig, og du er i den her fordøjelsesproces, du skal lige forstå, at alt det, der sker, at det rent faktisk er virkeligt. Når det så er sagt, så har du fået fem bæger på hovedet. Og fem bæger handler oftest omkring det her med at have den her depressionslignende tilstand. Det her med at græde over spildt mælk, det her med at være ked af det og frustreret. Jeg kan lige vende kortet, så du bedre kan se det. Men fordi du har fået det på hovedet, så er det altså tegn på, at du er på vej ud af den her tilstand. Tingene begynder at ændre sig for dig. Du begynder at se tingene for, hvad det er. Og du får ligesom vendt dig om mod de nye muligheder, hvis ellers jeg kunne tale, de nye muligheder, som er bag din ryg. Så du begynder at vende dig om mod fremtiden, i stedet for at blive ved med at kigge dig tilbage mod alt det gamle. Så nu begynder der altså at ske ting og sager i dit liv, kære jomfru. Eller tvilling, undskyld. Og der er virkelig udvikling på horisonten i november måned. Der begynder, du kan se, vi har træerne, de er sådan lidt efterårsagtige, og det er sådan, de er ikke så spirende, men det er fordi, at kvinden, hun kigger sig tilbage, og hun skal altså ud mod fremtiden. Hun skal ud og se alt det nye, der venter på hende. Så nu begynder tingene altså virkelig at ændre sig for dig. Det næste kort, du har fået, kære tvilling, det er Sværdenes Knægt. Og Sværdenes Knægt, han er altså også en lille smule blokeret i hans kommunikation. Han har svært ved at sætte ord på, hvordan han har det. Og han har brug for at være inde i sig selv. Så du er måske meget tilbagetrukken her i november måned. Det er ikke dig, der er frembrusende og kommer med de nye idéer på arbejdspladsen eller til møderne. Fordi du er meget mere reflekterende. Du er meget mere indadvendt. Jeg kan lige vende kortet, så du bedre kan se det. Du er ved at søge visdom inde i dig selv.
Og vi har månen, som i den grad skinner ned på knægten her. Så du er altså heller ikke helt i forbindelse med din intuition. Du stoler ikke rigtigt på dig selv. Apropos det her med, at jeg sagde, at du starter med at få styrken, som altså er en lille smule skrøbelig for dig. Du kan ikke rigtig se, hvor stærk et menneske du er, men tingene vender sig altså for dig i den grad. Det er bare fordi, at nu har du trådt vande i så lang tid, så du skal lige ind i den her nye verden, som du er trådt ind i, og du skal ligesom lige have implementeret alt det nye, der skal til at ske. Og det er ikke altid, at hjernen fungerer lige så hurtigt som hjertet og omvendt, så derfor tager det altså lidt længere tid i den her fordøjelsesproces, men du er virkelig, virkelig på vej. Og jeg kan faktisk næsten se et kryds her, og det er nærmest som om, at du har sat et kryds i kalenderen, der er noget, du skal nå. Og der er i forhold til dine kort, så er der altså for nogens vedkommende et bryllup, der venter lige rundt om hjørnet, så måske du har sat et kryds i kalenderen, fordi du skal til bryllup, eller fordi du selv skal giftes. Og måske er det i virkeligheden det, der gør, at du ser tingene i et helt andet perspektiv her i november måned. Når det så er sagt, så er der altså mange muligheder. 7 mønter. Der er rigtig mange muligheder i dit liv på nuværende tidspunkt. Du kan bare ikke rigtig se det. Du kan ikke rigtig... Du har ikke rigtig lige helt øje for det på nuværende tidspunkt, fordi du er lidt i din skal. Du er inde i dig selv for at mærke efter, hvordan har jeg det? Og for at du ligesom kan se de muligheder, som der venter for dig, eller venter på dig, så er du altså nødt til at komme ud af den her situation. Og det tager altså i starten af november måned for største delen af jer. Men der er altså nye begyndelser, og der er en masse nye muligheder til dig, men du skal altså lige have øje for det og tænke dig tid. Og nu har du trådt vande i så lang tid, så får du ligesom kan fordøje hele den her proces og alt det, der er sket for dig de sidste 3 måneder, så er man nogle gange nødt til lige at sætte sig ned og restituere det, du er i gang med, og det er derfor, du ikke kan se mulighederne på nuværende tidspunkt, fordi du er så meget i dig. Men når det så er sagt, så har du altså også fået 3 svær, og 3 svær handler om... handler om en ny begyndelse. Hvis jeg lige vender kortet, så kan du bedre se det. Vi har huset her, og når vi taler om et hus, så handler det om, hvordan har vi det med os selv. Og det her, det er altså en lille smule faldefærdigt, det her hus, og det er lige ned til vand, det følelser. Så der er, altså, du føler dig altså lidt nedslidt, skulle jeg til at sige, følelsesmæssigt. Det har været en svær periode, men heldigvis har vi fået kortet på hovedet, og når du har fået kortet på hovedet, og det er ikke et særligt positivt kort, så ved, at det er ved at vende. Altså den her elendighed, de her svære processer, som du har været igennem de sidste par måneder, de begynder altså at vende nu. Nu begynder det altså at blive bedre for dig. Lyset kommer til dig, og du begynder at mærke det lige om lidt. Og det kommer altså til at ske en hel masse nyt her i november måned. Du skal ligesom bare igennem den her proces, og du skal ligesom have øje for det. Så ved, at det er en rigtig positiv ting. Vi har svanen hernede, og svanen kommer med nyheder til dig. Så hold øje med de her nyheder. Hvad er det for nogle nyheder? Og så kom ud af den her svære periode, for du trænger til noget lys, du trænger til noget varme, og du trænger til noget vitalitet, og du har faktisk også fået 10 svær, og 10 svær handler om den her periode, med at tænke de her negative tanker. Det er slut. Nu vender jeg lige kortet, så du bedre kan se det. Men vi har alt det grå og det mørke udenomkring, og hun har ligesom dannet sig en cirkel, altså en cyklus,
som hun er ved at afslutte. Hun har en pastinak her, som hun skal have kogt på bålet. Så du er altså på vej ind mod varmere tider. Du er på vej ind og ved at finde kernen inde i dig selv. Ved at mærke kærligheden inde i dig. Men det har været en lang proces at komme dertil. Og det har været hårdt. Og fordi du har fået kortet på hovedet, så det er altså en afslutning. Det er altså slut. Det er slut med lidelse. Nu begynder det bare at spire og komme med glæde til dig. Altså, og der er i den grad glæde på vej ind i dit liv. Og det næste kort, du har fået, det er 7 bager retvendt. Og 7 bager handler om muligheder. Det handler om at have alle de her glædelige ting, som du skal til at bære på. Muligheder. Vi har feerne hernede, som kaster deres stjernestøv. Der er 3 feer, og de står endda og hiver hende lidt i håret. Så universet forsøger altså at hive dig lidt i håret og sige, hey fister, nu vågner du altså lige lidt op til dans. Nu skal der altså til at ske noget. Nu skal vi have noget glæde ind i dit liv. Og hvad har du lyst til at putte i de her bære? Du har de her muligheder. Du kunne ikke se dem, da vi havde de 7 mønter. Der kunne du ikke se de her muligheder. Du kunne ikke se mulighederne for økonomisk vækst. Du kunne ikke se mulighederne på dit arbejde. Du kunne ikke se mulighederne i dit privatliv. Det hele det var bare sådan lidt, det er lidt træls. Men det kan du nu, for nu har du fået rykket. Nu har du fået lukket for den her cyklus. Du har fået lukket på den her negativitet og den her depressionslignende tilstand, som du har været i. Nu begynder det sjove at ske. Nu begynder du at spire. Men hvad er det, du vil fylde i dine bager? Og prøv lige at se det smil, som hun har. Hun står virkelig sådan, hvad kunne jeg tænke mig? Det er næsten ligesom at være i en slikbutik. Hvad skal man putte ned i den her slikpose? Så find ud af, hvad er det, du gerne vil fylde dit liv med? Hvad er det for nogle mennesker, der skal være i dit liv? Hvad er det for nogle værdier, der skal være i dit liv? Hvad er det, du vil fylde dig selv med? Det er, hvad de her 7 bærer, de står for. Hvad hedder det? Og så har vi bundkortet, og det kan jeg ikke lade være med også lige at trække til dig. Og der har du altså fået 6 mønter. Og 6 mønter handler om det her med ligevægt. Du har fået kortet retvendt til, der kommer ligevægt. Der kommer balance på vægtskålen her i november måned. Men det trænger du i den grad også til. Vi har en kvinde her, der kommer med en buket hvide blomster. Og når jeg ser hvide blomster, så ser jeg altså den her nye begyndelse. Den her selvudvikling, som du i den grad går igennem her i november måned. Vi har manden her, som du kan ikke rigtig se det, men han har et par, terninger i hånden, så han er altså klar til at tage en chance. Han holder kortene tæt på kroppen, og du har altså forlovelseskortet herovre, det kommer jeg altså ind på om lidt, så måske du bliver fri til her i november måned, måske du frier til din partner. Der er i hvert fald noget kærlighed på spil her, og noget, hvor du får nogle gaver. Det er måske, du har måske du holder en stor fest, hvor du får en værtinde eller værtgave. Der er mange muligheder, men der er i hvert fald endelig vækst på vej til dig her i november måned. Det er egentlig det vigtigste, jeg har lyst til at sige til dig. Så har vi 12, som er fuglene, og fuglene kommer med en besked, en overlevering. Det kan være en jobsamtale, det kan være en mus-samtale med din arbejdsgiver, det kan være din søskende eller dine forældre, der kommer og vil kommunikere noget til dig, som vi vil overlevere en budskab til dig, men lyt til, hvad de har at sige. Vi har fugleburet her, og inde i det her fuglebur, der har vi næring og mad. Og noget til at nære sig på. Så det er altså en positiv besked, der kommer til dig. Så hold øje med din e-boks.
hold øje med din Facebook Messenger, på SMS'en og din postkasse. Selvom det ikke er så tit, der kommer post, men det kan altså meget vel være, at du får en indbydelse ind af brevsprækken. Det næste kort, du har fået, det er uret. Uret symboliserer tid, og tid kan gå mange veje, men i det her tilfælde, der bliver uret altså trukket op som i gammel tid. Du får mere tid at gøre med, så måske du er gået på barsel, måske at du er har fået lidt ekstra tid til at færdiggøre et projekt på din arbejdsplads, men der er altså i hvert fald mere tid til dig, så du får tid til at gøre de ting, du skal ordne. Måske at den her tid handler om, at du har taget noget ferie, så du kan få noget tid til dig selv, så du lige kan restituere oven på den periode, som du lige har været igennem. Men tiden er i hvert fald væsentlig her i november måned. Husk at give dig selv tid, fordi du har brug for tid. Og så har vi forlovelseskortet. Vi har ringen. Ringen, der symboliserer et ægteskab. Og fordi det er positive kort, der ligger ved siden af, så er det altså med al sandsynlighed, også fordi vi har manden med terningerne på ryggen, så med al sandsynlighed er der en, der bliver fri til her i november måned. Så er lige for at skrive det til mig, for det vil jeg da gerne vide. Sikke en fantastisk begivenhed. Der er altså noget med noget bryllup. Måske er du inviteret til bryllup. Måske er det din søns svigerdatter, der skal til, der holder bryllup, men der er i hvert fald nogen, der skal giftes her i november måned, og hvis ikke der skal giftes, nogen, der skal giftes, så er der nogen, der bliver frier til her i november måned. Det er meget specifikt. Sådan er det nogle gange med de her tarotkort. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er fuglen Fønix, som kommer med nye begyndelser. Begynd dit nye liv. Så nu er det simpelthen på tide, at du åbner lågen og træder ind i det her nye eventyr. Selvtillid. Vær ikke bange for at flyve solo og gøre tingene alene. Apropos det her frieri, selvfølgelig skal der to til tango, men der behøver ikke at være to til at købe en ring eller lave en ring. Man kan godt være kreativ, det behøver ikke at være fyldt med økonomi. Og så har vi altså alle blomsterne, og blomster er tegn på selvudvikling, og det er virkelig noget, du går igennem her i november måned. Se din frygt i øjnene, og så kast dig ud i det. Så uanset hvor bange du er for at kaste dig ud i den her nye begyndelse, så gør det alligevel. Uanset hvor meget du er bange for at gå på knæ, så gør det alligevel. Særligt hvis det er sådan, du kan mærke, det føles rigtigt for dig. Konkurrence, opbrud mod mod og selvtillid. Så virkelig find din styrke frem. Du starter lidt bag med ikke at tro på dig selv i starten af november måned, men det går over, og du genfinder ligesom din indre tiger og din indre missekat. Miau! Så du skal altså bare ud og løbe stærkt her i november måned, og det bliver rigtig, rigtig sjovt. Det starter lidt i dvale, skulle jeg til at sige, men så går det hurtigere og hurtigere og hurtigere. Og bare vent, fordi der er virkelig fuld fart på her i november måned. Det starter lidt sejt, men det slutter fantastisk. Valg, træf de bedste valg. Så hvad er det for nogle valg, du skal træffe her i november måned? Nogle gode beslutninger. Hvad er det, du vil fylde? Hvad er det, du vil fylde din bager med? Hvad er det, du vil komme i de her bager? Og det er altså kun, der er kun en, der kan træffe de her valg, og det er dig. Så se du bare kom i gang, og så har du fået originalitet, vær din egen frontkæmper, så gør op med dig selv, hvad er det du vil i det her liv, og hvordan vil du bruge det, og hvordan får du mest muligt ud af det. Spred dine vinger og kast dig ud i det. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er hvilken krystal, der kan styrke dig her i november måned, og du har fået en peridot. Livslektioner. Du kan slippe af at tilbagevende negative mønstre ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Jamen, det er jo simpelthen bare så smukt.
Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære tvilling. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Jeg bliver simpelthen så glad hver eneste gang. Jeg vil også sige tusind tak for al den støtte, der har været til mig og min Facebook-side her i november måned. Jeg har haft overvældende 21.000 besøgende. Det må man sige er ret godt gået, når jeg først har... Jeg har ikke engang været i luften i et år, så tusind tak. Uden dig var det her slet ikke muligt. Jeg ønsker dig en fantastisk måned, og vi ses igen i december til en ny læsning. Hej hej.